Og der er EM igen, men Danmark har ikke vundet det tit. Det er kun sket to gange tidligere, og det er altså 12 år siden senest. Så kender vi Mikkel Hansen igen. Et stående flæk. Oh. Ja, han slår fingeren i skudafvikling her, Mikkel Hansen. Og godt at se Simon Pytlick i dans. Og det var faktisk en rigtig betegnelse. Dansede forbi. Ja, Mølgaard får ikke taklet færdig på Martin Klima. Hårdt i dansk midte. Jakobsen er sted. Og stor redning af Thomas Mirkva. Gissel. Det er godt. Så er Gissel måske ved at komme i gang. Oj, det er en smart afslutning af Wojciech Partl. Men også passivt med Niklas Kirkeløk. 8-8. Timeout, Nikolaj Jakobsen. Oj, den smutter også ind. Partl med et ordentligt tryk til Kider foran. Nu skifter Danmark målmand. Niklas Sandin løber ud. Emil Nielsen ind. God bold. Ej, hvad tager en mere fra Emil Jakobsen? Hansen træder selv frem igen. Og sendte den for en gang skyld via gulvet. Ja. Men jeg er lige glad med vejen. Den skal bare ind i målet. Den skal bare ind. Så kommer Pytlick på. Skyder forbi. Tjekkiet har 15 sekunder til at spille sig til en fornuftig mulighed, og så kan de gå til pause foran i stedet. Babak. 7 sekunder. De skal til at nærme sig en afslutning. Babak dirigerer. Matsimann på stregen. Det løber ud i sandet for Tjekkiet. Fuldstændig lige efter første halvleg. Markering for passivt spil. Klima. Åh, Emil Nielsen, der var på vej. Modsat når afværge. Kommer lige redning igen fra Emil Nielsen. Jeg glemmer det. God redning. Og så skulle kontraspillet også gerne komme til at fungere, fordi tjekkerne skifter altså to mand. Kom så, Landin. Ja. Ja. Hold på Mirkva. Også fra venstrefløjet. Det er virkelig klasse, Magnus Landin. Følger Gissel. Landin går igen og har fuldstændig styr på Mirkva. Ej, den tager han også. Og indtil nu, korriger mig, hvis jeg husker forkert, men indtil nu, der har ikke været anden langskuds bolde mod Emil Nielsen. Og det er jo lige præcis det, han gerne vil have. Ja. Fra Niklas Kirkeløkke. 17-11. Nå, det var det, jeg skulle. Det var det. Det kunne du jo bare sagt. Men det er jo en guldgrube at have en så dygtig forsvarsspiller, der også kan spille højrefløjt og kan score, og så har det der dræbende hopskud. Ratska. Og den går altså ikke på Nielsen, den nej, der. Nej, nej, nej. Så lykkes det for Michael Damgaard. Det her var Emil Nielsens aften. Det her endte også med at blive Danmarks aften. Vi er 9-9 i pausen. Så ordner Danmark til Kiet i anden halvleg. Og vinder 14-5 efter sidebytte. Partiet med en sidste gribe til Emil Nielsen. Det tæller som en redning. 13 styks fra Emil Nielsen. En redningsprocent lige under 75. Er du færdig, mand? To tyske dommere. Marki Mertz og Tanja Küttler har sat opgøret i gang.
Store græske problemer med at få skudt sig ind. Toskas sender den også helt under målet. Men det løser Michael Damgaard via et par grækere. Åh, ordentligt tryk fra Savas Savas. Danmarks star for Grækenland med det samme. Når ikke at få Hoko Vinas ind i målet, Gissel, til 5-1. Høj, stor græsfejl. Lige over i hænderne på Emil Jakobsen. Gissel tager den lige vej. Og Danmark følger nogenlunde uret, der siger 5-43. Og det var Danmarks 6. scoring. Kryds til Michael Damgaard. Perfekt udført og godt smidt ind af Damgaard. Ja. Det danske hold er bare ikke på plads. Damgaard op igen, den her gang i paraden. Der er de ikke uheldige. To udtræk fra Papa Dionisio. Topscoren i den danske liga, topscoren i Champions League. Velkommen til EM, Emil Madsen. Michael Damgaard! Hvor er det smukt. Fra lavt leje, og så trukket op i hjørnet. Her kom Gissel, fuld firespring, og sendte Danmarks total på 20. Landin ind i målet på det her straffekast. Ja. Ja, gange to. Og suge luft ind og ud. Hvorfor skulle du gøre det? Nej, det går ikke. Nej, han skyder Emil Nielsen i hovedet. Og det er ligegyldigt det eftertid. Det koster en udvisning til Papa Vasilis. Niklas Landin. Skøn redning. Læst hele vejen. Der var bare lukket. Ja. Nøj! Og det var 10. Ja, det er så lige meget, hvad han gør i øjeblikket, Michael Damgaard. Så går den ind. Den her gang sad krydset til Damgaard, ikke lige i skabet. Og så kommer den her lille fløjraket, Kedadis. Landin stillede sig klogt i vejen. God dansk hold. Eksiperet til sidst, der er en Mensing. Den gik også ind, selvom grækerne forsøgte at trække en angrebsfejl. Oj, så kom Kedadis. Ja, jeg kigger også lige efter. Ja, den gang lykkedes det ikke. Du kan prøve, men den går ikke, Kedadis. Kommer scoringen først fra Emil Madsen, hans 7. Og så det her forsøg på lejestue fra Kedadis. Og blikket. Og så blikket derovre. Det er ikke at få med fra Niklas Landin. Og se, han siger også lige undskyld. Respekten for Landin er stor. Ja. Straffekast nummer 2 er den redning. Og Tine i alt for Landin, 40%. Så kan vi jo også skrive under på, at begge danske målmænd er i gang i den her turnering. Og tak for det. Men så kommer på og bliver underløbet. Og det koster selvfølgelig en udvisning. Ja, sådan skal det gøres. Danmark vinder 40-28, 29 undskyld, over Grækenland og er klar til mellemrunde. 5 sekunder, hvis Danmark skal nå at udnytte en ekstra spiller. Hansen op igen, og den smutter under foden på Marcus. 4-2. Lidt usikkerhed. Lidt løst. Øj, det er godt, Simon Pytlik. Har virkelig nogle gode accelerationer, og det er også godt. Ja, Portugal er dygtig til det her. Staffer, at Danmark har Niklas Landin ud af målet. Og kunne spille 6-6. Den gik ikke.
fremragende Emil Nielsen. Og så kom han lidt efter Landin. Det her var hans første redning på straffekast i turneringen. Dansk kontra Saarstrup. Femmålsføring. To stationer, og så i hæderne på Saarstrup. Nej, det er klogt spillet. Ja, det er det. Martin Koster til Louis Barthe. Men han slår sig altså også. Martin Koster bliver liggende nede i det danske felt. Nikolaj Jakobsen står og brøler, kom afsted. De har 7 spillere inde på banen jo. Der løber altså 7 portugiser rundt der. Ja, jeg går ud fra et dommerbord. De tager fat i det. Der er 7 markspillere og en målmand på banen samtidig. Ja. Martin Koster bliver liggende i feltet, og der løber et helt hold ind. De to schweiziske dommere er lige ude konfrere med dommerbordet. Men hvis de ikke ser det, så er der jo ikke noget at gøre. Men de kan gå ud og se video. Det opdager de simpelthen ikke. Det er jo en scoring, der aldrig nogensinde må anerkendes. Åh, det er godt. Landin sidder på den. Kontramulighed. Gissel, når han det? Ja. Nej, jeg tror ikke, det når at gå ind. Den må de lige gå ud og se video på. Heller ikke mål i det her tilfælde. Altså dansk pauseføring på 17-15. Og scoring fra Rasmus Lauge. Portugiserne slår ud med armene. Jeg tror måske også, Lauge lige sniger sig op på skridt nummer 4. Der skal mere til at smide den forbi Niklas Landin. Tomt mål. Vælger Emil Jakobsen løsningen i stedet. Danmark er foran med 5. Og godt se det, Landin, fordi han er jo lige ved at overveje. Skal jeg gøre noget selv, eller hvad? Det her, det var den rigtige løsning. Meget, meget plads at arbejde med for Gissel. Danske landshold trækker stille og roligt fra Portugal. 7 måls forskel er der nu. Portugal tilbage. 7-6. Det er en vanvittig præstation. Og det hører sig også med, at Mathias Gissel er den spiller, der har spillet de fleste minutter op til den her kamp. Og vi er enige om, at det var 7 redninger i første halvleg. Det vil sige 10 på 17 minutter fra Landin efter pausen. Og blandt andet derfor står der 26 af. Det er fuldstændig vildt. Så gik der en lille smule hul, og Gissel er ved midten, før 4 af portugiserne overhovedet er nået tilbage på egen banehalvdel. Og så en ændring igen. Ja, Saarstrup bliver lagt frem. Ja. Martins. Og Gissel. Han løber bare op på midten, ja, og så saver han den bold i mål. Og det her kan Portugal jo fortsætte med lige så længe de vil. Simon Bødlik! Hvorfor bliver vi så begejstrede hver gang vi til? Fordi det er så smukt og så teknisk udført. Jamen det, og det er jo fordi, der er jo ikke andre, der kan det her. Prøv at se det håndled, prøv at se den arm. Nadine bliver stående, og det vil jo være passende at slutte med en redning. Den kom ikke. Det lever vi med. Danmark er gruppevinder. Vi tager 2 point med i mellemrunden. Banker Portugal 37-27.